Hej Lasse. Hej hej. Hvem er du? Jeg ejer det her hus, som ligger i Saxil ved Odder, lige uden for Aarhus. Okay, og hvad indeholder huset? Vi kan se her lidt. Jamen det indeholder en pool med en romersk trappe ned, hvor man lige går ned. Så er der en rutsjebane, og bagved det der har vi et spabad, og så har vi en sauna. Og i forbindelse med det hele er der et badeværelse med brus. Huset har yderligere et badeværelse, og så er der 5 værelser med senge, der kan stilles som enkeltseng eller dobbeltseng. Og så er der en hems til 4 personer. Derudover har vi også et aktivitetsrum, hvor man kan spille billard, bordtennis, man kan spille dart, bordfodbold, Playstation. Og det var vist det. Okay, ich versuche mal das alles zusammenzufassen. Also das Haus hat einen Swimmingpool und eine Rutsche. Es gibt einen Whirlpool, einen großen Whirlpool. Es gibt einen Aktivitätsraum mit Dart und Billard und Tischfußball und 5 Schlafzimmer für jeweils 2 Personen plus ein Hems. Also ganz viel Platz und ganz viel Spaß im Haus. Ja, und Lasse freut sich bestimmt, wenn ihr alle hierher kommt und Urlaub macht. Ja. Okay, mange tak. Dankeschön.